hjemmeværnet har fået to spritnye fly, som kan udføre observationsopgaver for forsvaret i luftrummet over Danmark. Så kommer der systemoperatøren, og han er grønt. Forsvarsminister Peter Christensen mødte op i Roskilde Lufthavn for at fejre, at flyene nu er klar til at hjælpe forsvar, politi og andre myndigheder. Tak for det. Stor dag. Tillykke med flyene, og godt arbejde, at I har fået bygget rammen op så hurtigt omkring de fly. Det er et stort øjeblik, altså det er enestående, det er et nyt skridt fremad i det at være en del af flyverhjemmeværnet, og dermed også være en del af de samarbejdsrelationer, vi meget naturligt har mellem flyvevåbent og det flyvende hjemmeværn. Så det er en mærkedag, det er en historisk dag for forsvaret, for hjemmeværnet og for flyvevåbent. De to fly får baser på flyvestation Aalborg og Roskilde Lufthavn, og hjemmeværnets flyvende eskadrille bemander dem. Flyet er en Britten Norman Defender, som faktisk anvendes af mange flyvevåben og politi rundt omkring i verden. Blandt andet ved jeg, at Manchester Politi anvender det til overvågning fra luften. Frem for alt får vi nogle fly, som har en lang endurance, det vil sige, at de kan flyve længe i luften, og de kan også flyve langsomt. Det vil sige, at de er gode til at kunne observere fra luften, for eksempel efter bortkommende personer, eller for eksempel olieudslip på vandet. Og så er det frem for alt meget prisbilligt fly med en god kapacitet på. Der følger et kamera med, som kan optage fra luften og bruges til at dokumentere forskellige ting, og også til om natten for eksempel at finde bortkomne personer. Så der er en lang række anvendelsesmuligheder ved udstyret ombord, så det er ikke bare et fly, men det er simpelthen en sensorplatform. Flyets avancerede kamera er forsynet med et downlink-system, der kan sende levende billeder til en mobil jordstation. Hjemmeværnets målsætning er, at de ved årets udgang har et fly i beredskab døgnet rundt. Jeg ser faktisk flyverhjemmeværnet som kærkommet supplement til det, vi allerede gør. Jeg tror ikke, du kan møde nogen som helst medarbejder ude i flyvåben i dag, som ikke føler, de har rigeligt at se til. Så at vi kan få nogle ekstra, der kan hjælpe med at tage fra, det synes jeg bare, at vi skal tage imod med kyshånd.